Jeg har fået at vide, at jeg må ikke spørge sådan, om de filmer eller ej. Jeg plejer nogle gange at sige, filmer vi? Og så går jeg i gang. Men okay venner, har en lækker øvelse til jer i dag. Måske mest til pigerne, men jeg har sagt det før. Det er fucking vigtigt for drengene. Det smadrer vigtigt for drengene også. Og træne jeres ben, træne jeres bagdel, jeres booty, whatever. Men jeg har trænet ben i dag, og så slutter jeg af med den her workout. De tre øvelser i træk, at få pulsen lidt op, få fedtforbrændingen lidt op, hvis ikke man gider, som sagt, hvis ikke man gider stå over på løbebåndet, så kan man gøre det her i stedet for. Det er en lidt sjov måde at få brændt kalorier på. Tre øvelser i træk, alle sammen til baglår og baller, og krammer skide godt. Vi starter med den tværeste, det goblet squat. Står sådan her, ind til brystet, det kan godt minde lidt om et front squat. Men bare stå med et bredt ben, og så squatter I ned. Når jeg kører 10 reps der, så går jeg over her. Et sumo squat, men I holder håndvægten på langs, så I kan komme endnu dybere, end hvis I holder normalt. Ned her, helt herned. Helt herned til. Og squat op. Og så slutter vi af med den nemmeste, det pleje squats. Hvor igen vi står bredt, men vi holder håndvægten sådan her, så vi skal ikke lige så dybt. Nu er vi også trætte til sidst, så den er lidt nemmere. Bare lige der, og så trykker op. En. Og så også op til 10. Så det er tre runder, tre øvelser i træk. Hold maks. En minuts pause. Vi vil gerne have pulsen op her, så vi forbrænder nogle kalorier, så vores kroppen forbrænder kalorier efter vores træning afslutter os. Og lige en ekstra ting til drengene. Lad være med at skifte de her øvelser. I ved godt, det ligner nogle pigeøvelser. Det er nogle balleøvelser. Men hvis I går op i at få store ben, og hvis I går op i at få et stærkt squat for eksempel, stærkt dødløfter, de her assistanceøvelser er sindssygt gode. Når I bygger jeres bagler op, når I bygger jeres baller op, så får I så meget styrke. Især til at komme ud af bundpositionen i et squat. Så husk at lave dem. Og så måske holde en uges pause fra squat, så kom tilbage i squat. Lover jeg, så kan I blive stærkere. Så jeg er tæt venner. Jeg er ude herfra.